Okay. Vi oversætter vi direkte til wir. Besøger, det binder sig til vi, og derfor bliver det wir besuchen. Det skal man slå op. Familien er den bestemte familien, så derfor bliver det til die familie, fordi at det også er hunkøn. Die familie. Hernede, der har han skrevet en regning. Har, det er, uregelmæssigt før datid og en ubestemt artikel. Så derfor så skal vi, den før datid, det er hatte, gehabt. Og derfor så bliver det hatte er, og egne Rechnung, det er fordi Rechnung det er hunkøn, så bliver det egne. Og geschrieben, det er fordi at schreiben er uregelmæssigt, og der skal give foran, fordi det er uregelmæssigt før datid. Geschrieben.